Er du blevet nysgerrig i forhold til CO2-regnskabet, som der er oppe i medierne lige nu? Så kom til Landbrugets Klimadag, som Vækst afholder i samarbejde med Cirkes, hvor du kan møde kollegaer, dine konsulenter her i huset, som vil introducere dig for det her ES Green Tool, som er klimaværktøjet. Så på Klimadagen, der vil du få hands-on erfaring med, hvordan du netop får tastet dine tal ind i dit klimaværktøj og klimaregnskab, så du kan se opgørelsen på netop din bedrift. Derudover så vil der komme to lokale landmænd på begge dage, som vil fortælle omkring, hvordan de netop arbejder med deres CO2-aftryk på deres bedrift, og hvordan de arbejder i en bæredygtig udvikling. Så kan du jo møde din konsulent fra Vækst, som vil hjælpe dig, enten om det er mark, gris eller kvæg, som kan hjælpe dig med at sætte dig ind i selve værktøjet. Så gå ind på vores hjemmeside og tilmeld dig, eller kontakt os, så skal vi hjælpe dig med at komme i gang.